Velkommen igen. Denne gang er det en gennemgang af navneord, som de ser ud, når de optræder i flertal. Så navneord, det er jo de her ord, som betegner personer, ting eller begreber. Og vi kan jo snakke om, at der er en eller flere af dem. Og alt efter om der er en eller flere, jamen så er vi jo nødt til at bøje dem. Hvis vi tager et ganske almindeligt ord på engelsk som car. Jamen car i ental, det er jo bare a car. Og når vi skal bøje det i flertal, så skal vi have et s på, så det bliver til cars. Det vil altså sige, at det mest almindelige, eller det vi gør som hovedregel, det er, at vi bare sætter et s på vores navneord, så har vi det sådan set i flertal. Problemet med navneord er, at der er en del af dem, der opfører sig lidt uregelmæssigt. Og den her gennemgang vil bare gennemgå nogle af de sådan, skal vi sige, mest vigtige uregelmæssigheder. De to, som er her på siden, det er viselydsreglen og y-reglen. Viselydsreglen, den kan vi jo huske, det er, at når ordet ender på en af følgende her, så er det ikke kun s, der skal på i flertal, så skal der es på. Det vil altså sige et wish, eksempelvis, der ender på vislyd, sh, der skal wishes på. Der skal es på, så det bliver til wishes i flertal. Y-reglen, den kan vi også godt huske, hvis ordet ender på et y. Hvis det ender på konsonant y, så laver vi det om til es i flertal. Og ender det på vokal y, som er day eksempelvis, så laver vi det bare om til et almindeligt s. Den kan vi jo også godt huske. To grupper af navneord, som har nogle lidt sære flertalsbøjningsregler. Det er de navneord, der ender på et f eller fe, eksempelvis wolf og knife, som i flertal går hen og bliver til ves, altså knives og wolves. Og den anden lidt sære gruppe, det er dem, der ender på o, som altså for eksempel hero og tomato, som går hen og får et es på i flertalsessensen heroes og tomatoes. De er lidt sære, de her to grupper, fordi der rent faktisk også er nogle ord, som ender på henholdsvis f eller fe, og på o, som ikke følger de her bøjningsregler. Eksempelvis er roof, som ender på f, bliver bare til roofs med s i flertal, og sådan noget som en radio, som ender på o, den bliver bare til radios med et s på i flertal. Er man i tvivl, så brug en ordbog eller dictionary.com. Til slut har vi også to grupper her, som er lidt sære. Der er en gruppe, hvor hele ordet simpelthen ændres, når vi går til flertal. Det er sådan noget som man, der bliver til men i flertal. Woman, der bliver til women. A foot, som bliver til 2 feet. A mouse, som bliver til mice. Og til slut har vi så en gruppe af navneord, som har samme form, både i ental og flertal. A sheep, 2 sheep. One fish, 2 fish. 2 craft. Og så den her til sidst, som er lidt sær. A steelworks og 2 steelworks. Men altså som hovedregel, navneord, de optræder i ental og i flertal. I flertal, for at få flertal af dem, der skal vi bare have et s på. Og så har vi så lige de her hovedregler, som vi nu kan huske med vislelyden og y-reglen. Og derudover skal vi lige være opmærksom på de andre grupper af ord, som er uregelmæssige.